Ja, så er vi ude i skoven. Jeg vil gerne vise, hvordan det ser ud, når jeg skal dreje til højre, og man ikke kan se kørebanen. Lige nu kan jeg se 10 meter frem, og det er den grusvej her. Det er ret lang vej. Og det jeg så gerne vil, nu kører vi lige ud her og lyser lige ud og filmer lige ud. Og tager jeg kameraet til højre, fordi jeg har lavet højre sving ind til det der et-tal. Okay. Og det vil sige så vil jeg gerne se kørebanen her nedenunder. Vi går herhen, og nu drejer jeg på rattet. Alt det man kan til højre. Sådan. Og så vil jeg gerne til at dreje til højre her. Og jeg skal ind i det mørke der. Der skal jeg køre ind i. Det prøver jeg så. Jeg kan ikke se noget som helst. Et-tal, det er derovre. Der skal vi over ad. Der sigter vi på. Ja, og den har vi der. Og så retter vi op her. Og der kan man jo se. Nu har man lyset lige ud på den. Ja, men der er sgu ikke noget herovre.